Hej og velkommen her til Hawaii, hvor vi har lavet verdensmesterskaberne i Ironman. Vi er nu på Maui, hvor vi har slappet af i en lille uge. Og tænkte vi ville lave en lille hyldest til jer hjemme i Danmark og til vores sponsorer og til vores familie. Vi er blevet inspireret af Chili Claus. Og vi har sgu fået lyst til at spise en habanero chili. Det er sådan en fætter her fra øverste hylde. Vindstyrke 13, jeg tror. Vi har gemt en her, som vi, når vi kommer hjem til Danmark, vil sende til Chili Claus og høre, hvad han synes om den. Det er den stærkeste, man kan få hernede. Det er en habanero. Og ja, de er selvfølgelig skyllet, for det skal man jo blive frisk på. Velkommen. Tak. Hold nu. Ej, nu er det sådan lidt. Så skal jeg til at gøre det igen. Nej, klart det. Pas på det base, Martin. Jeg skal lige nyde det der. Hvad med jer? Ja, det var godt. Jeg synes, det gik godt. Svømningen blev startet ud. Det var bare salt, vandet prikker. Det er fingerspillene. Det var dejligt. Det var også citrus. Ja tak, det var jukket. Jeg kom hertil. Jeg vil gerne takke Dorex Trainer og Dual Sport og Fusion har hjulpet. 19. Og ikke mindst Sweet Addiction, som også har leveret de her gode dejlige frugter. Tak til Orkløklinik. Og tak til alle jer, der har hjælpet på os. Det var dejligt ude i vinduet også. Hej hej. Jeg glæder til at se jer igen. Hej hej. Jeg er nødt til det, Nico.